så derude, og velkommen til min påskeferie. Den startede lidt lavede en springcamp sammen med Chibil, A og Malte. Og så var jeg så i sommerhus sammen med min fætter og min lille kusine. Og der lavede vi så det her overpowered jump. Ja. Epic landing. Smarten så ikke, hvad der var inde i. Det var det så Trevor og jeg fik det spist op. Trampoliner op. Mountain Dew tårn på min fødselsdag. Gaver. Påskeæg. Kage. Okay, spist op. Tusind tak fordi I så med derude. Husk at give et like. Og det var min påske. Skriv hvordan jeres var nede i kommentaren eller nogle andre ting. Se stups.